Hej alle sammen, i dag der vil jeg lave min første rigtige video, og den her video hedder nogle ting I ikke vidste om mig, og jeg har sådan cirka 8 ting som I ikke sådan rigtig vidste om mig, så ja, den her video synes jeg er ret god at lave, fordi at så kender I mig lidt bedre, og ja, lad os bare starte. Det første ting er, at jeg filmer på webcam. Det er ikke sådan en rigtig ting, I ikke vidste om mig. Jeg havde bare lige brug for at sige, at jeg filmer på webcam. Så lige her, sådan lige for tiden, kommer der nok ikke nogen make-up-samling eller roomtour. Det kan godt være, der kommer, men jeg vil virkelig ikke love det, fordi at, det er lidt svært at holde computeren sådan. Men ja. Og anden ting er, at jeg er 12 år. Og det vil også sige, at jeg selv synes, at jeg er lidt tidligt ude med at lave YouTube videoer. Men jeg synes bare, altså, jeg har set sådan rigtig mange gode YouTube brugere, og jeg synes bare, det ser super sjovt ud. Og jeg tænkte bare, jamen så må jeg jo bare gøre det, og det er jo bare super skægt. Så det har jeg gjort, og det synes jeg er vildt fedt. Den tredje ting er, at jeg går til svømning, og jeg er faktisk elitesvømmer, og det er slet ikke for at prale, det skulle være. Og jeg er rigtig glad for at gå til svømning. Jeg synes, det er helt vildt godt, fordi hvis man måske ikke har haft den bedste dag, så hvis man kommer i vandet, så er det bare som om, så får man tømt alle sine tanker, dårlige tanker, og så er man bare på banen igen, og det synes jeg er helt vildt dejligt. Og 4 ting er, at jeg går i 6. klasse. Jeg går i 6. klasse. 5. ting er, at jeg har en lillebror. Det var nok ikke lige en ting I ved, altså sådan en ting om mig, men jeg har en lillebror og en mor og far. Så 5. ting, eller 6. ting er, hvis I ikke allerede sådan kunne gennemskue det, at jeg er dansker. 7. ting er, at jeg har pollenallergi. Jeg er allergisk over for græs. Om sommeren er jeg rigtig meget præget af det. Men sådan her sidste år igen, der fandt min læge en anden ting man kunne gøre, og det var den sidste løsning. Der var, jeg har prøvet alle ting nu, og jeg kan virkelig, der var piller jeg ikke kunne tåle, hvor jeg virkelig ikke har haft det så godt. Så men nu har de fundet en løsning på det. Altså det vil ikke sige, at jeg slet ikke kan mærke græsset. Jo, selvfølgelig kan jeg det, men det har bare hjulpet mig til, nu kan jeg gå ud for en dør, uden at jeg bliver helt rød om øjnene, sådan noget. Så det er rigtig fedt. Så ja. Og det sidste ting er, at jeg har 2 katte. Mit yndlingsdyr er katte. Jeg kan rigtig godt lide katte. Og ja, jeg synes bare, at katte er super søde. Og ja, jeg synes bare, de er nogle rigtig søde dyr. Så ja, det var faktisk de ting, jeg havde at sige. Det kan godt være, at den her ikke blev så lang, men jeg synes bare, at jeg havde brug for at sige de her ting, inden jeg begynder at lave andre videoer, fordi jeg synes, det var en god start på, så jeg kan lære mig lidt bedre at kende. Så ja. I må rigtig godt stille mig nogle spørgsmål. Hvis I har nogle spørgsmål, så vil jeg godt lave sådan en video, hvor jeg svarer på dem. Hvis I stiller mig en masse spørgsmål, så vil det være helt fint nok, fordi så vil jeg nemlig lave en video, hvor den nok kommer til at hedde svar på jeres spørgsmål, eller sådan noget. Så ja, og vi ses i min næste video.